Velkommen til i Marken med Vækst uge 13 her lige ved den 1. april, og velkommen til vejrskifte. Efter 3 uger med dejlig sol og pæne temperaturer er det nu pivkoldt og nattefrost. Det skal vi tale om. Hvad gør det med de sprøjtninger, der står for dagen? Så skal vi se for glimmerbøsserne i vindelrapsen. Og jeg har fundet en avler som det tredje, der har vinterhjerter, der allerede her i marts er så store. Det er da tankevækkende. Velkommen til, og følg endelig med. I hvedemarkerne sker der ikke det helt store, især ikke når kulden skal til at dominere. Og jeg vil sige, det der er mest udsat i øjeblikket, det er manganmangel på de milde og sorte jord. Hold øje med det. Ellers er det selvfølgelig tid til, når vi alle sammen ved, at vi elsker at bekæmpe ukrudt, når det er småt, at få gjort noget ved det græsekrudt, der står for efteråret. Der står også nogle tukkenblade, noget ærenpris her. Men problemet er bare lige nu med den kommende vejrudsigt, nattefrost, så er det no-go med græsmidlerne. Det er for dårlig en effekt, så vent til vi får nogle højere temperaturer. Det bliver nok i næste uge. I vinterrapsen er der virkelig sket meget i de seneste 2 uger med den gode sol og de højere temperaturer. Der er faktisk planter, der er virkelig gået i strækning. Der er gang i den. Og vi har talt om vækstregulering her i foråret. Jeg mener ikke, at der er nogen penge at hente det. Det er udgifter. Det er meget få marker, der vil reagere med penge til dig. Til gengæld så er det ved at være tid at holde øje med glimmerbøsser. Og der er faktisk enkelte i knopperne nu. Jeg har tidligere vist jer den bedste metode med en pose over den, som man ryster. Det vil jeg vise jer næste uge. Men generelt vil jeg sige, den temperatur vi har i den her uge, det er ikke tid at være bange for høje glimmerbøsseangreb. Det er simpelthen for koldt. Jeg tror, at dem der er her nu, de fortryder, at de kommer ud i marken. Vi vender tilbage til det næste uge. Er der nogen, der kan gætte, hvad det her er? Det er noget så særligt specielt som vinterærter. Det kan mærke til, at det er en meget fortættet vækst. Det er næsten som en bonsai dværgært. De står faktisk rigtig godt nu. Det er måske en af mulighederne for at lave billigt protein til i fremtiden, hvis kvælstoffet skal være meget dyrt. Og se engang, hvor mange udmærkede, velfungerende rødknolde, rødbakterier, der allerede er på de her ærter. Det bliver super spændende at følge.